Det her er DJI's nyeste drone, Mavic Air 2. Efterfølgeren til den meget populære Mavic Air, men nu et design som de andre droner i Mavic-serien. Controlleren er dog helt ny med joystick, der kan skrues på. Og hvor mobilen nu har fået en mere naturlig placering ovenpå. Og så er dronen enormt sjov at flyve. Kameraet har fået en større sensor og kan nu tage billeder i op til 48 megapixel. Og video i 4K med 60 billeder i sekundet. Mavic Air 2 står som ventet imponerende stabilt i luften trods den stride blæst, mens gimbalen sørger for, at billederne bliver glidende. Især video fra Mavic Air 2 er imponerende. Det er stillbillederne også, selvom den ikke helt når den 5.000 kroner dyre storebror Mavic Pro 2. Men jeg tror, de fleste vil være mere end tilfredse med billederne fra Mavic Air 2. Batterilevetiden har også fået et enormt hop fra 21 til 34 minutter i forhold til forgængeren. Så er der mere tid til at lege med Sports Mode, hvor dronen kaster sig rundt i luften. Eller tid til at sende den langt ud over vandet, op til 10 km væk, hvis altså det var tilladt ifølge droneloven. Der kan tripod mode gøre det nemmere at bevæge dronen langsomt, mens du kan bestemme, om du vil lade dronen bruge smart mode til at skabe bedre billeder i dårlig belysning, eller HDR-billeder med stærk dynamisk rækkevidde i 12 megapixel. Eller om du vil udnytte dronens evne til at tage billeder i 48 megapixel med fuld manuel kontrol. Den første Mavic Air var fyldt med modes til at lave automatiske flyvninger, hvor dronen for eksempel flyv rundt om dig. Og Mavic Air 2 har de samme modes og flere. Og i den nye app er det nu nemmere at trække en firkant om det, den skal følge. Det gør den som regel rigtig godt, når der ikke lige er træ i vejen. En ny dybdesensor sikrer desuden, at dronen lettere kan følge efter dig, selvom der er forhindringer i vejen. Battery level is low. The aircraft will go to the home point in 10 seconds. Der er sensorer både foran, under og bagpå. Men derudover er det foldbare design meget lige det, som blev lanceret med den første Mavic Pro drone. Den nye controller er dog en hel del større og har ikke noget display. Det savner jeg dog ikke så meget, da jeg primært kigger på mobilens skærm. Dronen tager også hyperlapse i hele 8K, hvor tiden speedes op. Det nåede jeg desværre ikke at prøve ret meget i min korte låneperiode. Video synthesis completed. Selvom jeg er glad for min egen Mavic Pro, var det ikke helt nemt at sende Mavic Air 2 tilbage. Den svære toer skuffer ikke, og jeg kan mærke misundelsens grimme ansigt igen, som også kom frem, da den første Mavic Air blev lanceret. DJI Mavic Air 2 er for mig at se den første drone, de fleste nye dronepiloter bør overveje. Tak fordi I så med.